skulderdystofi, en frygtet komplikation i obstetrikken. Jeg skal vise, hvilke manøvrer man kan gøre, når tilstanden har opstået. Der får der en huskeregel, som kan være fin at memorere og som kan køre i hovedet, når situationen opstår. Ingen kommer nogen gange til at blive rutineret i denne forløsningsmetode, fordi den er så sjælden. Huskereglen hedder helper. Jeg kommer til at bruge de engelske ord, fordi det er et engelsk koncept, og det bliver vanskeligt at oversætte det til norsk, uden at man må ændre bogstaverne. H står for help. Opstår den tilstand, så er første bud, at man må få hjælp. Man må have mindst 3 hjælpere i tillæg til den, man er selv. E står for episiotomi. Man bør vurdere, hvis man får til at lægge episiotomi, sådan at man får bedre plads. I princippet så bør man have lagt episiotomi, før tilstanden opstår, og det er jo problemet, for man får vanligvis ikke til. Der er ikke plads til at lægge episiotomi. L står for legs, det betyder ben, og der har man en speciel måde, man slår benene op på kvinden på, som hedder McRoberts metode. Den skal jeg vise. P står for pressure, som vil være et tryk, som en hjælper skal gøre over symfysen på baksiden af fremre skuldre. Det bliver vist også. Det næste E, enter vagina, viser flere forskellige indvendige manøvrer for at få skuldrene drejet over en skråvidde. De bliver vist også. R står for remove arm. Man går ind og drejer bak og arm, sådan at skuldrene går over i skråvidde og barnet kan forløses. Og det sidste R står for roll the patient. Man prøver at få patienten over på alle 4 og gentager eventuelt de manøvrer, som bliver gjort forinden.